flot. Du var meget dygtig til at gå med skilten, Sara. Ja, det var flot. Se, det var altid flot, hvis man gennemfører en sæson på danseskolen, afhængig af hvilken lærer man har selvfølgelig. Men det er faktisk endnu flottere, hvis man gennemfører 5 sæsoner. Og det er der jo nogen, der har gjort med i år. Og de 5, der skal have, eller der er 4 her hos jer, der skal have det, der hedder 5-årserindring, det er Emilie Råsted, det er Josefine Bitsch, det er Maja Regnskov, og det er Mathilde Rand Vesterbæk. Så hvis I vil træde et skridt frem, så får I 4 af de små gaver. Ja. Nå, det var godt, Maja. Kom du ind. Det var lige dig, vi manglede. Ja. Så, jeg vil bare sige tak for 5 år. Det var dejligt, at I har været hos os i 5 år. En lille ting til dig. Ja, tak for 5 år. Og tak for 5 år. Og tak for 5 år. Det er det, hvis man har 10 års jubilæum. Og det der 3, der har her, det er Laura Stærk, det er Mathilde Margrethe Hansen, og det er Vega Jakobsgaard. 10 år, det er og Tina, som egentlig skulle have været inde i andet show, men vi tager Tina med. Det gør ikke noget. Tina har også gået til dans i 5 år. Og man kan jo godt se, eller 10 år, man kan godt se, at vi har gået til dans i så mange år, og man ser på, ja. Så skal vi give dem en stor hånd, og så skal vi jo... Ja. Mange tak for 5 år. Plus 5 år, det bliver 10. Tak for 10 år, Tina. Vi skal danse i andet show også, så kommer du bare op en gang til. Ja, det må du. Tak for 10 år. Tak for 10 år. Tak for det. Jeg glemte lige, du må godt komme med den der specielle gave, hvis du vil. Det er faktisk ret usædvanligt, at når man har 20 års jubilæum, at der så er nogen, der har været her i 20 år. Johnny hader mig lige. Jeg er så glad for din hjælp, og jeg er glad for, at du stiller op år efter år efter år. Og ikke bare det, du gør det også i sæsonen. Jeg ringer og spørger, om du vil lege, og så kommer du med en hammer, og så gør vi det. Ja, det er dejligt. Jeg håber, du vil blive 20 år mere. Jeg prøver. Tak for det. Så er jeg så heldig, at der er nogle af de unge piger, der gerne hjælper til på danseskolen, selvom de også er elever. Og det er Ido, det er Viola, det er Filippa, og det er Fie. Så I jeg har styr på det. Så. Ja, vi var med. Hvor Filippa? Nå, det var godt. Tusind tak, fordi I er så søde og rare og hjælper til, når vi har brug for det. Det er dejligt, at I giver. Tak skal I have, piger.
så blev der råbt derovre fra. Hvad med Malou? Hvad med Malou? Ja. Malou, træd du bare skridt frem. Fordi Malou, hun er også hjælpepige, men hun er en speciel hjælpepige, fordi til næste år, så skal Malou begynde at undervise. Ja. Sammen med Leisa. Så må vi se, om vi får plads til noget mere. Det kan vi ud af hele vejen. Men i hvert fald lørdag sammen med Leisa. Og det bliver rigtig godt. Ja. Så har vi en, der skal på efterskole. Sara. Ja. Sara. Dig har vi selv lavet. Altså uddannelse. Ja, du startede for mange år siden. Du var cirka så stor. Ja, og så er du sluttet med at undervise i år. Det er svært at finde på efterskole til næste år. Så vi må finde en afløser. Men tak fordi du har været her. Jo, det har været skønt. Tia. Ja, du har fået kørekort. Ja, er det ikke dejligt? Jo. Det er godt. Ja, det synes jeg. Nej, Tia, du har også haft timer i år, men du har ikke haft så mange. Men det laver vi om til næste år. Fordi til næste år, så skal du tage dig af turneringsdisco-rollen. Og det bliver godt. Vi starter turneringsdisco, og du har lovet at komme pigerne til ud og danse turneringer. Det er jeg glad for, og tak for det. Min mandagsveninde. Sige. Det er så hyggeligt, når du kommer om mandagen, og vi drikker kaffe. Ja, drikker kaffe og sluder og forventer hele situationen og alt muligt. Og du er den største ildsjæl, man kan forestille sig. Du er så engageret i holdet og går så meget op i det, så det er rent fornøjelse. Ja, det er. Også mine. Mest mine. Okay. Tak for det. Så er vi småtten. Clara. Clara, du underviser i modden og showdance, og det er en stor fornøjelse at se det, du får ud af pigerne, fordi det er svært, og det er anderledes modden og contemporary. Men du gør det så godt, så vi håber, at du får 8 hold til næste år i undervise i modden. Det vil være skønt. Ja. Så er det Miss Leisa. Plus vi har lånt et partnerhold, der lige hjælper til en afveksling og giver en lille opvisning. Du bruger så meget tid og energi, så nogle gange så bliver jeg forpustet. Ja, det er skønt at have onsdag og lørdag, og jeg vil ønske det var onsdag og lørdag hver dag. Det er det så ikke, men tusind tak for i år. Tak skal du have. I så jo nok, der var en, der slæbte rundt på mig. Det er Anja. Ja. Vi kalder hende også fru Nielsen, fordi hun hedder faktisk Nielsen. Anja, tusind tak, fordi du er der. Og uanset om jeg ringer om natten, om morgenen, om dagen, eller hvad jeg gør, så tager du bare telefonen, når du lytter til mine små og store problemer og hjælper mig. Det er jeg så glad for. Tak. Så skal jeg sige tak til Jesper, der sidder og passer lyden deroppe, og husker at fade de 32. Tak til Stefan, der har været praktisk og står og kører kameraet. Tak til dem. Tak til Victoria og Jonathan ude i døren. Tak for ham, der står dem over i hjørnet. Han hedder Henrik, han er også praktisk anlagt.
Og jeg håber ikke, jeg har glemt noget. Tak til jer alle sammen. Skal vi